det. Ja. Jeppe, tusind tak, fordi du altid inviterer til sommerfest. Altid. Det gør mine forældre også. Det er en god tradition. Men dermed så ophører lighederne mellem min forældres sommerfest og din sommerfest også. Hvis, yeah. Hvis I har evalueret, det går jeg ud fra, I har gjort fra Copenhagen 2016, kan du sammenfatte det med et par ord? Ja, altså, jeg synes, Copenhagen 2016 var en rigtig, rigtig god festival. Det var den største festival, vi nogensinde har haft. Altså rent publikumsmæssigt og bandmæssigt også. Og jeg synes, ud fra det kriterier, at det var rigtig, rigtig fedt. Jeg synes stadig, det var fedt at være på festivalen. Jeg synes, som nogen måske havde tænkt, nu bliver det lidt for stort. Jeg synes, der var kumhedsstemning, hvilket var det aller vigtigste. Og så var det, der var fedt, der var så mange, der og var så glade og var med til at holde sommerfest. Og det uvejr, der var torsdag, var virkelig, virkelig voldsomt. Og selvom vi har haft en kedelig track record med dårlig vejr på KML, så var det der tangerede det vel til noget af det værste, vi har set. Og det skaber jo nogle strømproblemer, og det skaber nogle problemer med store vandpytter osv. osv. Og det er... Ja. Det er jo, kan man sige, det synes jeg, vi gjorde alt for at løse på pladsen, på tiden, så, eller under tiden, så svært at gøre rigtig meget ved, når det er så voldsomt, som det var, men vi gjorde, hvad vi kunne. Ja. Så ud over de ting, så synes jeg faktisk, at det var en ret fed festival. Ja, men det er jeg enig i. Der havde også en god, lad os bare sige, sommerfest for at fortsætte i den jargon. Ja. Black Sabbath, var det lige så godt, som du havde forinden havde regnet med? Jeg ved, du var selv meget stolt af den booking, og med god grund. Ja, det var jeg virkelig stolt. Det gjorde godt. Ja. Og tænk at et af verdens største orkester i vores genre skulle slutte af ude hos os. Ja. Det var det lige temperat over. Og var det lige, jeg synes, det var rigtig fedt. Jeg synes, det var en rigtig god setliste, de havde. Og jeg synes, at altså Geezer og Iommi spillede helt absolut fantastisk, synes jeg. Ozzy var Ozzy. Jeg synes faktisk, det var rigtig hæderligt. Ja. Og når man tager det hele samlet set sammen og siger, det var slutningen, det var på Copenhagen, det var det band og den setliste, så synes jeg, det var en absolut værdig afsked med nogle af de allerstørste. Ja. Og nu har en af de ting, som jeg var lidt efter der sidst, det var, at det var det grænsende sig til Olle Kolle, men nu er Copenhagen jo hoppet videre, og generationsskiftet er sket. Det virker næsten som om, at der er blevet hoppet en generation over. Mm-hmm. Og at I elegant er landet på et program, som der er bred enighed om, er både godt og varieret, og som indeholder både små spændende navne, men også store klassikere. Mm-hmm. Kan du ikke fortælle lidt om, hvordan processen er, når du forsøger at sammensætte det her mix af bands, som både skal være danske, internationale, gamle, unge, og som skal have en hovednavnsværdi, men samtidig også skal være lidt frisk og lidt sprødt? Jo, det kan godt. Altså, det er jo som udgangspunkt en rigtig lang proces, og det er en ret kompliceret proces. Altså, sådan rent for at sætte sådan et tidsperspektiv på, så sidder jeg jo lige nu, hvor vi skriver, hvad fanden, maj, 2017, der har jeg jo siddet i en måned eller mere og arbejdet på 2018. Mm. Oh. Så allerede der kan man, du ved, så kan man få den tidsperspektiv ind i, at det er en rigtig lang proces. Og man starter med nogle ting, som man rigtig, rigtig godt kunne tænke sig. Og så er der nogle ting, som nogle artister, som begynder at røre på sig og sige, vi kommer ud og spille det år, og du ved, vi skal måske ud og spille, og kunne det være interessant, og sådan noget, sådan nogle, der er lige ude og se, om der er noget marked, ikke? Det der jo tit er. Og så bliver det mere og mere konkret i løbet af månederne. Passer det i den måned, som KML ligger i, som er juni? Er det den XY-artist ude at spille den måned? Og så skal jeg jo ned til at passe det i weekenden. Ja. Altså,
og hvad ligger der ellers i Europa den weekend, når de hellere vil spille? Spiller de i Sydeuropa, eller spiller de, hvor ellers de nu kunne spille henne? Og så igen, kan de på dagen, osv. Hvordan ser det ud med billetsalget i år? Sidste år, der blev der udsalgt meget hurtigt, eller i hvert fald i forhold til, hvad der plejer, men hvordan ser det ud i år? Jamen, det ser rigtig, rigtig godt ud. Jeg tror, i 16. solgte vi ud i slutten, starten juni, lige der omkring. Ja. Og så vidt jeg kan se, så ligner det, vi har solgt flere billetter nu, end vi har sidste år. Ja. Og sælger i en rigtig dejlig fart. Så jeg er ret sikker på, at vi kommer til at sælge ud, og det gør vi vel i start af juni. Ja, jamen det lyder godt. Hvis alt går vel, og folk stadig har interesse, og de er derude, så er det der omkring. Så det er super fedt, altså. Meget, meget positivt. Så beskeden, den er alle mand til Dankortet og få købt billetten? Alle mand til hest. vi har modtaget et par spørgsmål fra læserne. Ja, fedt. Og det trækker vi af den her Special Japan Edition Slayer Live Undead. Intet mindre kan gøre det. Nej, og der hører med til historien, at den indeholder faktisk Chemical Warfare, Captor of Sin og Hunting the Chapel. Lidt overraskende. Sådan. Imens jeg trækker, kan du sige et par bevingede ord om Slayer? De er ved at være gode venner af festivalen. De er efterhånden ved at være gode venner af festivalen, ja. Heldigvis vil jeg dog lige der tilføje. Jamen altså, jeg synes det er fedt at have puttet Slayer op, hvor de headliner, og de headliner lørdag aften. Totalt retfærdigt. Ja. det, man kalder retfærdigt resultat, ikke? Ja, altså, jeg synes, det er så fedt. Altså, Slayer er jo indbegrebet af meget det, som man, du ved, som Gummel er, og som Heavy er, og som, du ved, ja. Det er, hey, hvor er det fedt. Og apropos, hvad Heavy er, der er et par stykker, der er en Rune Larsen og en Jesper Borgmann, som spørger ind til sådan to spørgsmål, som lidt ligner hinanden. Den ene, han spørger muligheden for at prøve at gendanne Merciful Fate, og så den anden, han spørger, hvorfor i hulen blev Dennis Sherman ikke booket? Det burde vel være året, hvor de var med. Så hvis det ikke blev en gendannelse af Merciful Fate, så dog en Dennis Sherman. Var det ved i overvejelserne, eller er det noget, som I tænker på? Ja, det er helt sikkert. Altså, det er to gode spørgsmål. En gendannelse af Merciful Fate og reunion på Gummihed. Ja tak, kan jeg svare. Ja, det er sagt. der er nok nogle ting internt, som jeg bestemt ikke er herover. Ja. Jeg er over rammerne. Jeg kan desværre tage funderingerne. Ja. Men vil det være fedt? Det tror jeg nok, det vil. Ja. Hvorfor Dennis Sherman ikke spiller i år? Det er der mange grunde til. Der er mange år, altså. Det gode er, at der er rigtig, rigtig mange artister derude, som er interessante, og som man godt vil have på sit program. Det kedelige er, at jeg ikke har nok pladser til at kunne omfavne dem alle sammen. Og i sådan en proces, som det er at booke et program som det her, hvor jeg har 40, knap 42-ish pladser på KMHL, og har jeg har måske, altså hvor mange bands er der ikke, man gerne vil have? Rigtig, rigtig, rigtig mange. Mm. Så det vil sige, det er måske lidt, det er også en akilleshæl, at der er mange, som man desværre ikke kan få, eller ikke kan få, men ikke, hvor der ikke er plads til dem alle sammen. Ja. Så det er ærgerligt for dem, som selvfølgelig gerne vil høre dem, men hey, vi har jo mange Copenhagen tilbage i de fremtidige år. Men det er fint. Jeg prøver at trække i denne live undead, og netop fordi der er et spørgsmål om noget omkring festivalstørrelsen. Ja. Som der er et par stykker, der spørger om, altså, hvad er ambitionerne, som sådan ønsker at få kigget lidt ind i motorrummet, ikke mindst tankegangen for, hvad er det for et roadmap, der findes forude, hvad for nogle tanker gør en Jeppe Nissen så omkring størrelsen, og der er også nogen, der spørger om, er det, hvad vil give mening på sigt at være for en størrelse festival. Jeg skal lige prøve at se, om jeg kan finde navnene, mens du svarer. Ja, men det er jo også, det kan jeg godt forstå, det spørgsmål også, og jeg vil sige, der var en del inden for sidste års festival, som tænkte, åh nej, nu bliver det alt for stort, og det bliver da ikke sjovt, og alt det der, og jeg vil sige, at
den bekymring havde jeg faktisk ikke, fordi jeg har sådan, jeg tror, den kerne, som der er bygget op ude på KPL, som er folk, som har været der fra, selvfølgelig fra år 1, men også kommet til i, den, i de foregående, eller i årene, der fulgte der, de har, altså, der er opbygget en eller anden fantastisk festivalkultur, som, som publikum har opbygget ude på KPL, som er ret unik, og der er pis fedt at være. Og det var der også sidste år. Altså, det var bare større, der var flere mennesker. Mm. Men det var stadig den samme stemning. At vi så manglede et par detaljer med noget skrald og nogle toiletter, det kunne man sige, det var vores fejl. Det er jo ikke, det gør jo ikke stemningen dårligere. Det var Morten Mønster, der havde spurgt om det, og en Martin Kjeldstrup, der også havde spurgt om, at netop noget omkring vokseværket, og hvad er det for en størrelse festival, som man sigter efter? Det synes jeg også selv er et interessant spørgsmål. Mm-hmm. Ja, det er nemlig skide interessant spørgsmål, men der er jo også, altså selvom der er måske en bekymring for nogen, og tænker, det bliver for stort og sådan noget, så synes jeg også, der er noget, der er ret fantastisk i det, er, at vi i et land som Danmark faktisk kan det her. Altså hey, der er folk, der er gået og tænkt, at der er, og nu dør heavy-rocken og rocken og alt muligt, ikke? Mm. Dumhel vokser altså, og folk, der hører guitar-rock og hele-rock og sådan noget, bliver, altså, de er der og kommer flere ud til Dumhel. Og for mit synspunkt, så er det for scenen et virkelig positivt problem. Mm. Altså, tænk, hvis det bare dalede helt vildt, og alle EDM-festivaler og så videre, det bare eksploderede helt voldsomt, fordi alle gik derover. Det havde mig ikke været fedt. Nej. Så jeg tror, det er sådan en... Jeg ser det klart som et positivt problem. Ja. Jeg hørte Leifur, han nævnte i forbindelse med Mona Goes Metal, at Copenhagen var blevet en slags motor, som var med til at trække rigtig, rigtig mange nye danske upcoming bands, at både de fik troen på, at de kunne få lov til at optage på en stor scene, men også at det var med til at give Danmark som land en scene, man kunne få lov til at stile efter og få lov til at stå og skinne på. Ser I jer selv som en, at det er en del af jeres opgave, at I skal være med til at trække den, eller hvordan ser I jer selv i forhold til små undergrundsband? Ja, det synes jeg da. Altså, man skal jo være sit ansvar bevidst, og man kan sige, kom heller noget til sådan en størrelse nu også, hvor at altså, hvor jeg da også håber, at den kan gøre en forskel for scenen. Altså, det håber jeg virkelig. Jeg håber virkelig, at den, altså, det hele den danske metal- og rock-scene kan gro og spire. Og hvis jeg kan være med til det, det vil jeg synes, det vil jeg fandme være stolt af. Ja. Fordi at jeg synes, det er vigtigt. Og nu når vi snakker undergrund, så er der sådan to spørgsmål, der klinger lidt af hinanden. Der er Morten, der spørger, Morten Heland, der spørger, hvor er de norske metalbands hen? Altså, der snakker vi black metal-scenen. Kampfaren nævner han som en. Der er så en lidt anden genre, det er Astrid Christensen, som spørger mere omkring gothic-scenen. Hvad blev der af det? Hvordan sørger du for at komme rundt, så du ligesom har fået ryggen fri og kan sige, at du har repræsenteret alle genre? Eller er det et mål i sig selv? Ja, et eller andet, når jeg starter, så er det helt sikkert et måske nogle gange lidt utopisk mål, men det er helt sikkert et mål, jeg sætter mig. Jeg vil gerne nå helt meget rundt og præsentere så meget som muligt i så mange forskellige subgenre, som den her heavy hat nu indeholder. Ikke? Ja. Men igen, så lykkes det ikke altid. Der er nogle år, det lykkes bedre end andre, og der er nogle år, hvor der er lidt mere dødsmetal, og der er nogle år, hvor der er lidt mindre dødsmetal. Der er nogle år, hvor pagan, du ved, så er der noget der, som fungerer, og så nogle år, hvor det ikke er der. Og det er der. Jeg kan godt se det med det gotiske og den norske black, kan jeg også godt. Det er der ikke i år. Så er der Batuska, som er... som, hvis man nu godt kan lide black, så vil jeg da overveje at gå ned og se det. Ja. Fordi det er rasende fedt. Men det svinger lidt. Det, igen, det kommer også lidt tilbage med, hvem er der ude, hvem er aktuel, hvem kan spille i weekend osv. Altså, for eksempel, hvis man tager en Satyricon eller en Dimo Borgir, så var der ingen af dem, der er ude og passede i år. Ja.
øve på øve, men hey, så kan det være, at det spiller bedre nogle af de andre år. Ikke? Ja. Så det er, der må man desværre nogle gange skuffe nogen, og så men skal være der nogle andre, der bliver glade, og så kommer de næste par år og håber, at alle bliver glade til sidst. Bowlthrower, det har jo været sådan et gammelt, det har vi alle sammen vidst, den vil du gerne have. Hvad, undskyld? Bowlthrower. Ja, for fanden. Ja, vi kommer ikke tættere på, end det vi gør i år. Det gør vi ikke. Nej. Memoriam er det tætteste, vi kommer på det, ikke? Ja. Efter en tragisk trommeslager død. Ja. Satans også. Ja. Men nu får vi da et snært, at måske det tætteste, vi kommer på Bowlthrower. Bliver til sommer. Det var jo det var lige godt sagens, men hvem er så det nye kultband, som vi ved, at Jeppe Nissen han jagter, som måske ikke er et af de der store mastodontnavne, men som er hvem ja. Går du og tænker på, at det der, det er bare bandet, vi skal have? Der er nogen, der snakker om Venom. Skal jeg lige se, om jeg kan finde den. Ja, Venom, ja, og der er også en del fra nogen fra mit hold, som jeg sidder og arbejder sammen med, som er pænt store Sodom-fans, som jeg vil også sige, at det bliver presset hårdt til også til tider. Men jeg har ikke stået fast på den nye umulige opgave, men... Det gør jeg sgu da. Jeg finder ud af, hvad for en vej det bliver. Hvis jeg får bedre, vil også et meget godt sted at starte. Ja, bestemt. Jeppe, udover at jeg skal huske og som vanligt skille ud over ølpriserne. Altid. Ja, og vi har hørt forklaringen, så hvis der er nogen, der er i tvivl, så kan de bare tage afsnittet fra sidste år. Jeg går ud fra, ja. at det er samme. Eller kan man anbefale det fra forrige år, hvor jeg siger... Så der skal jo sælges nogle bajer, og der skal jo sælges nogle billetter. Og vi har Royal sammen. Ja. Men det konverterer I så om til billigere ølpriser, går I ud fra? Det gør vi umiddelbart ikke, nej. Det kunne have været fedt, ikke? Ja. Det er jo, jeg ved godt, at ølpriserne er en af vores ting, at vi bliver slået i hovedet med. Men det er jo, igen, det er jo, altså selvom vi har solgt billetterne nu, så er... Forrige år, hvor jeg siger det samme. Forrige eller forrige året før. Ja. Ja. Men er der noget andet ud over det, som vi skal være opmærksom på i år, som du specielt vil fremhæve, som vi skal glæde os til? Ja, altså jeg vil sige, at nu startede vi indledende med at snakke om ting, som måske ikke var 100% i 2016. Og det er klart, at vi har brugt rigtig meget tid og rigtig mange ressourcer på at oppe den latrinære del af festivalen, samt også lave en rigtig stor indsats for at pladsen er pænere, at man ikke går rundt i en skraldebunke hele tiden. Det gider man sgu ikke. Så det bruger vi rigtig meget mange tid og ressourcer på, at vi gerne vil have ramt skarpt her til sommer. Så har vi opgraderet scenerne en del, altså der er kommet mere, de scenerne er blevet større, både alle tre, ja. Både den nye går op, i kraft af festivalen er større, vi alt skal højere og hurtigere og stærkere, ikke? Ja. Og så madudbuddet er blevet større, ja. Og mere lækkert, jeg synes nu det har været rigtig godt sidste år, men vi nokker den lige op intakt. Vores biergarden gør vi lidt skarpere i år. Den har det sidste par år været fed af helvede til, men en lille smule stadig. Skal du prøve at ryste posen en lille smule? Ryk dig derude. Det bliver stadig biergarden med alt, hvad det skal tilhøre. Men vi nokker lige en tand op og får nogle af folk fra High Voltage ned og lave en... Og ligesom retænke en lille smule, uden at bryde nogen traditioner overhovedet. Men lige gør den lidt mere lækker, gør den lidt mere fed og lidt mere party. Ja. Så det tror vi også bliver rigtig skægt. Ja. Og så er der et par surprises, når man kommer derud, som mere ild selvfølgelig, skal jeg lige så sige. Godt. Ja, du har jo her. Godt. Jeppe, jeg vil ikke stjæle mere af din tid. Jeg går ud fra, at du har endet på programmet, som er vigtigere end at snakke med mig. Ej, det er der sgu ikke noget, der er vigtigere. Tusind tak, Jeppe, fordi du endnu en gang havde lyst til at være med i den her lille leg forud for årets sommerfest.
Vi glæder os til at følge slagets gang, og er sikre på, at det endnu en gang bliver en festival, som både byder på vådt og ikke mindst forhåbentlig også tørt. Ja, jeg vil tænke, hvis vi kun får godt vejr til sommer. Hvad skal man dog stille op med sig selv? Ja, det vil vi holde op med at tænke på. Det er en del af gameplanen. En del af gameplanen. Super. Jeppe, tusind tak.